En lille morgenhilsen til farmor på hendes fødselsdag. Er I klar? Så synger vi. I dag er det farmors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Tillykke med fødselsdagen, farmor. Kan I også sige det? Tillykke med fødselsdagen, farmor. Vi skal lige høre Alex. Hvorfor er du så træt i dag, Alex? Jeg har ikke spurgt. Hvorfor har du det ikke godt? Det ved jeg ikke. Hvor har du været henne? Hvor var du henne i går? På stadion. Hvad var du inde at se? Landsholdet spillede 3-0. Hvem vandt de over? Danmark! Ja, det er rigtigt. Ja. Var det spændende? Ja. Ja. Jeg har aldrig Karoline, hvad lavede du i går? været hjemme sammen med mormor. Okay, hyggede I jer? Ja. Var det hyggeligt? Ja. Hvad skal du lave i dag? Vi skal have fødselsdag nede til min farmors fødselsdag. Ja, vi sender en hilsen til farmor, ikke? Ja. Ja. Kan I sige farvel til farmor? Farvel. Farvel. Og have en god dag.